Esben er undertegnet, og alle jer andre tæller ned. Vi kører den på 3, 2, 1 nu, og jeg spørger lige de fire roer. Er alle fakulteterne klar? Yes. Er dommerne klar? Ej, er I klar? Så gør vi det sammen. Roer klar. 3, 2, 1, nu! Ej! Og så er vi i gang. Så er vi i gang. Idræt med en stille start. Fantastisk start. Det er meget, meget lige mellem Ubelikus. Det er nogenlunde samlet her efter første heat. Idræt har en dårlig start. Dårlig start for Idræt. Så er det teknikken. Satan, Øf ligger godt ud. Øf fører! Og lad os nu, for Guds skyld, som man gør til Tour de France og andre store sportsbegivenheder, hæfte os ved det dårlige terræn. Det er en glat bane. Folkesundhed er først i måden. Fantastisk! Sivas! Nej. Fisker raketten tager vand ind. Fisker raketten tager voldsomt vand ind. Det er meget, meget snært. Så kommer den anden. Kæmpe overraskelse på vej. Sivas fører. Sivas os. Så kommer øfferne. Den lille far. Og så er det fuldstændig dødt løb. Økonomerne jager afsted. Ej, det er meget, meget smukt sejlet af Sivas. Men bemærk det nu, mine damer og herrer. Det er altså Alfa Omega med en god exit-entré. Det er glat fører. Det er nærmest umenneskelige forhold til en kapsejlads. Teknikken er umulig. Og vi har Idræt. Fantastisk bundet af Idræt. Ølen snorer. Ej, Umbilicus er god til omdrejningerne. Fuldstændig dødt løb mellem Umbilicus. Ja, kom så! Der bliver nærmest faldet ind! Sivas og Umbilicus! Ja, nu går det fandme op. Der slår sammen det! Fuldstændig dødt løb mellem medicin og folkesundhed. Så fuldstændig kommer økonomisk forening, og Idræt halter lidt. Ej, han takker fra. Økonomerne har allerede ringet efter en ny striber. Ej, det er perfekt skift. Ej, hvor er det tæt. Fantastisk! Fantastisk exit! Hammer den ned! Og fiser raketten! Ej, hvor er det S. Kæmpe S, der bliver snoret. Ja, vi har Idræt i båden. Der bliver snoret. Se, hvor glat det er, Esben. Se, hvor glat det er. Kæmpe vanskeligheder. Satan, det er også glat. Umbilicus er ved at snore tilbage ude i søen. Ej, hvor er det spændende. Og folkesundhed i båden. Folkesundhed. Kom så, Sivas. Skyd afsted. Nej. Ej. Fiser raketten. Medicin kan nå det endnu. Øf, hun er meget presset derovre. Ja, der kommer den. Ja. Læg mærke til, at Idræt vælger at køre bare til her. Vi er næst sidste mand i båden. For Sivas. Der kommer Gideon, den store profil. Kapsalas, Cristiano Ronaldo. Der er ingen smiler på trækket. Han er afsted, Gideon. Og Esben, nu bliver det spændende. Exiten. Det har voldt så mange problemer. Fantastisk lavet, Gideon. Se, hvordan Gideon han hammer den øl. Nej! Jeg tror, økonomerne skal have noget opbakning til jeres mand. Læg mærke til Idræt. Ja, Idræt, hvor er I henne? Ej, Gideon! Gideon har virkelig hentet ind. Det er sidste heat. Det er næsten dødt løb. Ja, så er det. Nej. Det er næsten dødt løb. Det er medicin. Det er økonomi, der er kommet op på siden. Idræt hænger lidt. Folkesundheden og Umbilicus slår sammen med økonomi. De er stadig med. Og et eller andet sted, tabbanevogn, har vi Idræt. Ja, Idræt hygger mere. Fantastisk kørt. Fantastisk snorteknik af Sivas. Lad os Sivas os. Vi holder. Vi er sidste mand i båden. Kan følge med. Vi er sidste mand i båden. Fuldstændig sindssygt antræ i fysikæren, Kaumarikus. Det er Sivas! Lad os Sivas os! Umbilicus er ude. De er lamslået på langsiden hos medicinerne. Fantastiske billeder! Kæmpe overraskelse allerede her i første runde. Sivas os! Hvem havde troet det? Folkesundhed tager den. Folkesundheden! Det er et lamslået blik hos medicinerne hele langtiden. Fuldstændig ude af tak med fedmeepidemien, der hæver Danmark mennesker. Og hele den vestlige verden. Kæmpe bifald til Sivas, mine damer og herrer.